Jeg vil gerne vise, hvordan man finder arealet mellem en graf. Og her har vi vores graf. Vores m, det er så det areal, vi gerne vil finde. Vi kender vores grænser, som er 0 fra 3, men det bruger vi til senere. Men vores funktion hedder minus x i anden plus 3 x. Og så vil vi gerne for det første integrere vores funktion, som vi gør her, via den formel, vi kender for at integrere en ubestemt integrale. Og vores stamfunktion er altså minus 1x eller minus en tredjedel x i tredje plus 3 halve x i anden. Nu vil vi så gerne finde vores areal under grafen. Det skal vi så bruge vores formel for bestemte integraler. Og det er så givet ved den her funktion, altså vores differentierede integrerede funktion lige med vores integrerede funktion med vores grænser i blandet. Og så sætter vi af vores informationer ind, vores grænser. Vores differentierede funktion, som står her, sætter vi ind. Og så regner vi ud ved at sætte vores øvre grænse på, eller den højeste 3 ind her. Minus er det med den nedre grænse, altså 0. Så får vi, at det her stykke, det giver 9 plus 27 over 2. Det her, det giver 0, fordi at 0 gange 0, det giver 0. Så jeg kan finde ud af, at m, altså arealet under grafen heroppe, giver 4,5. Jeg vil nu beskrive, hvordan man finder arealet mellem to grafer. Vi har den her graf, f af x er lige minus x i anden plus 6x minus 3, og g af x er lige x plus 1. Og g af x ser sådan ledes ud, altså den her. Linær. Ja, linær. Tak. Og f af x er sådan en sur parabel. Så det er altså arealet her imellem, vi gerne vil finde, som vi så kalder for m. Og vores grænser er 1 og 4. Og det skal vi bruge nu til at kunne finde ud af, hvad arealet er imellem de her to. Og for at finde ud af det, så skal vi trække de to grafer fra hinanden, så vi får en funktion, som vi nu kan integrere. Og det gør vi på den normale integreringsmåde, altså som ubestemt integrale. Så vi får minus en tredjedel x i tredje plus 5 halve x i anden minus 4x. Og det skal vi så bruge til at sætte ind i vores bestemte integrale. Og vi har allerede udtrykt den her heroppe, så det behøver vi ikke skrive. Og så regner vi den ud ved at sætte først vores øvre grænse ind, som er 4. Og så sætter vi vores nedre grænse ind hernede, som er 1. Så får vi, at 2,6 minus 1,83, det giver 4,4, som arealet er mellem to grænser, også